Velkommen til en video, hvor her i dag vi spiller som med Topsy, a.k.a. Tobias, som er så lige der, og vi spiller Team Fortress. Og så skal vi sgu da bare rundt og wreck folk, ikke også? Det var jo der, du skulle svare! Ja. Så er vi lige her på få dit liv igen. Og her konge. Det var stens. Ja, kom så, vi går ned til bunden. Yay. Så dør vi. Jeg danser ind i en kasse. Jeg er ikke bare klog. Jeg går lige ud og tjekker om... Ja, den er op til det hele. Godt. I kan jo nok ikke rigtig lægge mærke til det, men altså... Ihi. Nu dør vi snart. Nej, vi gør det. Ja, hvis vi står her, så dør vi. Kom så. Vi skal lade være med at danse mere. Okay, jeg danser væk. Holy damn! Han danser med en økse. Jeg stiller mig op ad kassen. Der var en, der dansede med en økse, tog. Jeg døde. Nej, helt seriøst, der var en, der dansede med en økse. Og det fik jeg på optagelse. Okay. Hvem var det? Det var en eller anden demomand på vores hold. Mr. Spat? Ja. Det var ham. Okay, Ej, det var ikke med, jeg skulle gøre det der. Shit, der er en Blackburn og Pyro. Okay, så jeg tænker fra nu af, så hver gang jeg dør, så tager jeg en tilfældig klasse. Eller hver tredje gang jeg dør, så er jeg en tilfældig klasse, og jeg kommer være død 2 gange. Så næste gang du dør? Ja. Egentlig. Shit, spy. Jeg dør. Hvis jeg ikke kommer ind til mit liv. Ej, lortescout. Nej! Jeg er en scout. Okay, random. Jeg blev scout. Okay. Det var sygt. Ja. Det var også en god klasse. Ja, det er jeg sgu. Også nok om lidt tid, så kommer jeg til at se noget andet end den her, hvis vi laver noget til Team Fortress. Inden lidt. Nej, fuck, pis. Forkert loadout. Er det så godt ud, det der? Der var en i går. Nej. Var det dig? Hvad? Var det dig, der døde med ild i? Jeg stod op i skoven til højre, ja. Det så var godt ud, fordi du kom bare løbende, og så falder du med, og du ligger med hovedet ind i muren. Morten, prøv at kigge bag dig. Morten, her. Så du ligger med hovedet ind i muren. Jeg kan ikke se mig. Herovre. Jeg kan ikke se mig, to. Okay. Du ligger med hovedet ind i muren. Så man kan ikke se din næse. Hallo. Sniper. Nu kommer der en pyro. Incoming. Shit. Går vi også snart skifte til spejl eller et eller andet? Random crit. Jeg var heldig der. Au. Du var en spy. Jeg løber rundt med en skovl. Den er forklædt til mig, Den er forklædt til mig. Det var han i hvert fald. Nu går vognen sådan lidt stærkt. Nej, Pyro. Pis. Men nu prøver vi spy. Hvad så? Så var godt, fordi der stod en spy bag en souldeck, og så vælger han at skyde ham i hovedet i stedet for at backstab ham. Okay, så...
Så var lidt dumt, fordi han stod bag ham i lidt tid, ligesom om han tænkte over, om han skulle skyde ham eller backstabbe ham. Hold damn. Jeg er den eneste, der holder et sværd. Ui! Ja, GG. Nå. Godt skyld. Jeg ved godt, bare vil være venlig, men altså. Der er jo intet sjovt i at bare lade en overleve, bare fordi man gerne vil være venlig. Hovedpop. Nej. Ui. Double headshot! Ja, var det godt. Skav. Hold op med alarm. Skav. Skav. Jeg backstabber din scout der. Det siger du jo, at man ikke skal... Du siger jo, at man ikke skal være bange for at blive backstabbet som en scout. Jeg backstabber din scout der. Men jeg er ikke bange for at blive backstabbet af en scout. Nej, du siger, at man ikke skal være bange for at blive backstabbet som scout, sagde jeg. Ja. Pyro bagfra vognen. Vi kom. Jeg har 4 drab, så nu har jeg 8 skud i magis. 8 skud. Og I kender mig måske fra min gamle kanal, som Morten Cole. Du kan jeg mene, hvis du søger på det, så kommer min kanal frem. Min gamle kanal. Den er jeg så stoppet på, og så er jeg begyndt på den her nye kanal, der hedder Case. Og så har jeg tænkt mig at prøve at blive sådan lidt mere kendt på den her, fordi den anden, den fungerede jo bare ikke. Det gik ikke så godt. Nope. Shit. Nej! Her står en direkte soldier. Men hvis jeg har en... Ej, jeg gider sgu da ikke have kunai på, mand. Man kan ikke sådan stige mig. Det står godt. Det kan man selvfølgelig ikke have hjemme med sig. Ja. Jeg vil slå dem med min skovl. Hey. Damn, du er ikke med at skudde. Nå, ske. Den skal være. Jeg vil være scout. Fordi jeg har noget flot hår. Du er stadigvæk... Damn, hvad skete der? Ej, fuck mit liv. Så bytter vi det bare med ham. Skal du have noget andet hår til scout? Nej! Nu ser vi lige... hvad det er et... eller hvad? Nej, ikke den. Jeg skal se. Jeg skal beholde den der og den der. Og så tror jeg godt, jeg kan bytte den her. Sidder du og bytter? Ja, det var en, der lige spurgte mig om jeg kan også godt give den her. Rocky, vi kommer ikke ind. Dum lille hund. Nej, kom. Nej, okay, rip. Han gik bare igen. Nå. Så ser vi. Ja, jeg skal sgu da spille Engineer. Jeg har Pyro Vision, fordi det er fucking cute. Nej, okay. Men jeg skal lige se. Stærpistole. Fed. Kom nu. Rip. Kan jeg tænde den på? Kan jeg tænde den Og så andet på? står der en sentry. Så skal jeg retry. What? Tobias?
Mhm. Men er Steam også lige røget ned for dig? Hvad for noget? Er Steam lige røget ned for dig? Nej. Det er den. Jo, Lukkede det ned for dig? den er lige røget ned to. Jeg sidder stadigvæk og spiller. Jamen bare fordi du spiller, så kan Steam godt ryge ned alligevel. Hvis du trykker i Shift-tab. Ja, hvad så? Men er du så ikke, er så ikke offline eller et eller andet? Nej, jeg er stadigvæk online. Steam røg ned for mig i hvert fald. Jeg tror i hvert fald stadigvæk online. Sådan der. Nu er Steam op igen. Godt. Nå, så er det til at spille den, you know. Godt. Shit. Hey. Hvad fanden sidder du over, mand? Rip. Jeg fik lige en heavy. Hej Morten. Så hjælp mig. Mhm. Ja, grib mig. Ved du hvad, jeg vil spille som scout. Jeg er fucking ligeglad. Han løb bare væk. Okay, nu er der også en soldier og en spy. Og nu væk med det din dumme spy. Og hvis I synes, det er irriterende, at Steam-venner de slår til, så lev med det, fordi at... Steam, hvad for noget? Steam-venner. Jeg har jo venner over Steam, som der popper op, når de begynder at spille. Mhm. Jeg har ikke så mange venner over Nej. Steam. Så... Nej! Fuck jeg. Rip. Altså selvfølgelig ikke rip mig, men altså rip. Hvad er du? Du er... Scout. Undskyld, hvis det lægger lidt, men altså jeg kan ikke rigtig godt få det. Morten, jeg er den øverste. Hvis du holder tab med. Undskyld, hvis jeg er lidt stille til jer derude, men altså... Jeg prøver at koncentrere mig med spillet også. Mhm. Dammit. Jeg hjælper. Shit. Jeg har ikke rigtig ramt ham endnu. Ej, jeg skulle lige tage hende. Altså, han havde også fået livpack til. Mhm. Han tog også en livpack. Jeg skulle lige tage den, og så tog han den. Mhm. Og du venter bare på, at den kommer, fordi du kun Jeg har har 10 10 liv. Der er en sentry. Nej! Rip! Ja, rip. Jeg er over ved vognen. Jeg skubber til den. Ham der, han er spy. Kom der. Hvad fanden var det? Hold kæft.
Sådan. Ja. Jeg har ikke så mange points. Vi har 49. Vi har 8. Soldat. Au. Jeg har lyst til at gå og spejre og dræbe den der sentry. Rip. Jeg glemmer hele tiden den der sentry. Jeg glemmer bare hele tiden den er der. Vi har sådan en mini-sentry op ved dem. Ja, der ved vognen ligger. Det glemmer jeg Oh hele my tiden. god, den lige blev sappet. Rip. Jamen, de har jo også en sådan en halvstor en. Sådan en mellem sentry. Ja, de har en opgraderet sentry. Level 2 sentry. Ja. Den vil jeg bare gerne have, der dør, fordi den er så dum. Jeg bare... Det var der alligevel spawnet. Der er pyros og snipers og sådan noget. Der står skud efter mig. Det er alt sammen står skud efter mig. Alt sammen det vil dræbe mig. Fik ham. Rip. Ned til vognen og få liv. Oj. Vi mangler lige at lave final push. Jeg er med. Vi rusher. Vi vinder. Jeg hopper ned i hullet. Skal vi hoppe ned i hullet? Nej. Okay. Jeg døde. Eksplosionen sprang mig i luften. Woo! Og jeg sprang mig i luften. Hvem hoppede Hvor ud i langt har den? det her været? Skal jeg ikke sætte den derovre? Landholdene, det skal vi ikke. Nej. Det står lige. Så. Der står vi godt. Det var 17 minutter. Efter den her runde, så stopper vi videoen, og så var den lagt op en på tirsdag. I don't know. Wow! Jeg gemmer mig. Der er slå på mig. Lad os være. Au. Hvor er du henne? Det er faktisk mig. Jeg vil gemme mig inde i det her lille rum. Og du der. Go. God start, Morten. Spire. Det er begge Deadringer, men fuck det. Shit, der er en spejl foran mit fjes, så død dog. Nej, jeg hader backburner. Jeg hader spies, fordi de forklæder sig som nogen, men jeg ved godt, de forklæder sig, du har fordi de blod i forklæder munden. sig, når jeg kan se dem. Du havde blod i munden. Au, hvad? Du havde blod i munden. Au. Jamen, jeg dør. Jeg er rip. Nej, jeg kan ikke finde noget liv. Jeg døde, fordi jeg kunne finde noget Ja, liv. spy. Ja, endnu spejlet. Kom. Og så rip. Jeg vil flække nogen. Nej, jeg skal deroppe og sidde, fordi sådan et... Don't jeg? Au! Jeg døde for et skud.
Mr. Melon. Ej, gå nu væk med den direkte hits. Mr. Leon. Mr. Melon. Der er en teleporter. Shit. Teleporter. Wow, den er heavy. Den gjorde ikke en levende skid. Den er heavy her. Den gjorde ikke en levende skid ved, at jeg stod og skød på ham. Simon han er inde. Ja, rip. Nej! Han kastede pis på mig, og så skød han mig. Simon han har en radio på ryggen. Ralf. Ej, jeg skal bruge liv. Jeg dør. Simon er også mega dårlig til spillet. Thor han kan ikke blive rådet ham til. Men vi skal sgu heller ikke føje nogen, når det er, vi sidder og spiller og optager din nød. Tænk dig om. Nej, det var ikke det, vi kan ikke føje ham til samtalen. Det kan man ikke. Det er umuligt. Nej, jeg hader, når der kommer en soda på min fjes. Jeg hedder bare ham her. Fordi han er så grim. Mest fordi han ikke har nogen hat på. Jeg synes man er grim, hvis man ikke har hat på. Det er du ikke den eneste om. Jeg synes bare det er trist at være sådan uden hat. Den eneste uden hat. Det er så trist. Det kan jeg bare huske, da man startede. Nej! Det er ligesom da man startede med at spille, der var det så trist, fordi man havde ikke nogen hat eller nogen gode våben eller noget. Det var så trist. De er faktisk ikke så gode, dem her vi spiller mod. Goddammit. Au. Nå. De er ikke så gode til at få skubbet vognen, dem her vi spiller mod. Ja tak. Mens jeg han ræbt lige min nemesis, mand. Hvor langt skal de få den derop? Vi vandt. Ja, rip. Nu løber Simon foran mig. Ja, der er ikke, der alle de er døde fra den andet hold. Der er en i live, han hedder Martha. Han er væk. Men så bliver det. Eller, nej. Jeg tror godt, vi kan tage en runde mere. Bare... En runde. Jeg er lige til at... Nej, vi er forskellige hold. Rip. Kan jeg skifte hold? Jeg kan heller ikke. Så spiller vi imod hinanden. Ja, så prøver vi lige en runde med det. Så er hvem der vinder. Ja, det bliver nok dig, fordi jeg... okay, jeg har en der. Hvad fuck, det er shit. Jeg har 48 point og 19 drab. Jeg skal være med. Jeg skal ikke være den eneste, der ikke danser. Ja, nu kan jeg faktisk godt skifte hold, men vi prøver en runde mod hinanden. Ja, hvor er Thor og Simon, de er med mig. Så er det unfair. Vi er sådan en spider, eller scout, der bare går rundt og Simon han sidder oven på en sten, bare lige info. Og jeg sidder lige bag ham. Er han en spy? Nej. Jo. Nej, han er scout. Nå, pis. Jeg one-hitter ham. Så bruger der. Der er en, der bare skynder sig ud og sætter sådan en mini-selfie. Men det gik ikke så godt, for jeg dræbte den. Og så døde jeg. Det er lige meget. Ej, du skal dø! Ja, han har også lidt backscatter, så pas på ryggen. Det vil jeg i hvert fald gøre, hvis jeg var dig. Ja, grip.
Jeg glæder mig til overmorgen, for så får jeg den der den der sære babyfish blaster. Ja, jeg kan til dig, ja. Oh shit, spy. Jeg er ligeglad. Shit, soda papa. Det er kært. Nej, nu sprang den der i luften, så nu skal jeg over til noget liv den der. Shit. Jeg synes, jeg skal spise bare holde rundt og flække dig lige i ryggen. Jeg tror bare, jeg bliver ved med at være skav. Fordi jeg er den anden bedste fra mit hold. Det er også fordi, at han bygger sentry som der Pilgmans. Det han bare. Ej, hallo. Det er sgu da ikke en skid færdig der. Simon, han er bare skiftet til fucking heavy, og så står Thor bare og healer ham. Det er mega ulækkert, at Simon han bare skiftet til heavy, bare fordi jeg fucking one-hittede ham. Altså bare fordi jeg one-hittede Simon, ikke? Og så skifter han til heavy. Sådan er Simon altså bare. Ja, sådan tryhard. Simon han er bare sådan en noob. Han skyder på mig. Au. Og jeg håber seriøst, at han ser det her. Hvorfor? Fordi så kan han fucking se, hvor mega irriterende det er, at han er fucking tryhard. Nu spiller ham der Cristiano Ronaldo. Nej. 2. Fordi ej! Rip. Så går der væk. Jeg skulle lige tage... Jeg stod og stemte, og så kommer der en noget backstabber bare, altså. Hvor er det unfair? Jeg må ikke engang få lov til at stemme nu. Jeg er Ralf, jeg skal lige kigge. Nej! Hvorfor gik jeg også derover? Det er Ralf, stor tak. Ralfisk. Jeg hader virkelig ham der, fordi han bruger soda på mig. Ich bin Boysen. Med de tyren. Ja. Ich bin Boysen, de knalde med de tyren. Det var sådan, det var, ja. Ja. Jeg lige glemte det. Ich bin Boysen, de knalde med de tyren. Det er lidt frækt, når man siger det sådan, men Ja, det lyder sådan det lidt... betyder ikke noget. Det betyder bare, at jeg er sur smag med døren. Ja. Altså... Eller jeg er vred. Ja, men... Jeg er sur, vil de fleste sige. Jeg tror ikke, de fleste vil sige, at jeg er sur. Ja. Det lyder mere sådan... Normalt. Jeg er vred og smækker med døren. Det lyder ikke lige så godt. Ej, så står der en sniper, der skyder efter mig. Ja, rip din dispenser. Og rip... Au! Han står med musikkrig eller sådan noget. Granate! Nu går jeg bare amok på ham. Der er en spike også, som det lige prøver at simpelthen kan dræbe mig med sin revolver. Vender mig bare lige om. One hit. Jeg er totalt slow motion. Jeg løber i slow motion. Er det dig? Hej. Rip! Jeg dræbte en. Der var en spejl, der lige prøvede at sappe en sindssyg. Han var ikke forklædt. Det er det dummeste, man kan gøre, det er at sappe en sentry uden at være forklædt. Men så bliver man jo flækket. Det er sygt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være. Jeg tror bare, jeg er pyro eller medic eller sådan noget. Hvis du pyro, så held og lykke med at blive flægt med en directed. Jeg tror bare, jeg tager en tilfældig class. Plækker løs. Eller tilfældig. Rip! Au! Nej! Morten, du Hvad ramte mig, fanden laver I hold? Morten, du ramte mig, så jeg kun havde et liv. Jeg tænker bare, hvad fanden laver mit hold? Altså, det lader en spy eller en scout komme forbi den. Der står 3 mænd. En sniper, en demoman og en scout. Det er bare sådan en scout løb forbi og dræbe mig. Du må gerne opgradere en sentry. Ja, rip Ralf. Det gider han ikke, fordi han er så dum. Ja, rip Ralf. Han troede lige... Nej, han kan så tisse på mig. Ralf, han troede altså lige, at hans... Der var en, der kastede tis på mig. Hjælp mig, jeg har tis på mig.
Ja. Nej! Så stod du lige foran mit flag, så kan Ja. jeg Sådan tænker jeg sgu også. Og jeg glemte at bruge mine... Nej! Kom op igennem det vindue. Nu har jeg tænkt mig at flække på dig. Så en spejl, eller hvad? Nej, det skal være færre. Nej, du er ikke selv directed soldier, er du? Måske. Din ko. Ja, rip ham. Jeg ripper alle. Nej, jeg dør. Jeg dræber mig selv. Jeg dræbte mig selv. Jeg vil alligevel dø. Så, perfekt. Nu ved jeg, hvilken klasse det er. Det har jeg lige fundet ud af. Og der er 5 sekunder til at spawne. Så det knalde med de tyren. Ich bin die Boys and de knalle med de tyren. Det er bare så sjovt at sige. Au. Det er bare sådan, det knalde med de tyren. Tysk, det er altså sjovt, som at sige. Så det bliver det for den her video, og jeg håber I kunne lide den. Og ja, vi ses i næste video. Jeg tager af. Case. Var her. Hej hej.